Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative. Det er lidt tid siden, jeg har gjort det. Eller for lidt tid siden, jeg har optaget det. Jeg har spillet lidt med Sagi og Bims i sådan noget Escape noget her for et par dage siden, men der optog jeg ikke selv. Men i dag der spiller vi nogle minigames i Creative. Det ene, det var sådan noget med nogle snemænd, hvor man sådan skjule sig, og så skulle man nakke hinanden. Og, ja, det ser I, hvordan det kommer til at fungere. Og så det andet, det er sådan parkourbane, man skal igennem. Ja, parkour. Der er sådan en bane, hvor man skal lave nogle hop, og så er der en, der skal prøve at få en ned i, ja, dø fall damage ved hjælp af et fly. Og så var der også et sidste game, hvor, altså, jeg har lige et enkelt klip med det. Det er ikke meget, fordi jeg glemte at optage den første del, hvilket var lidt dumt. Men da jeg har ikke trykket på rekord, åbenbart. Men yes, det er det, der kommer til at ske i dag. Hvis I kan lide videoen, så må I gerne smide en like og eventuelt abonnere på kanalen. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Og så skal jeg også lige huske at sige, om altid, at I kan købe noget inde i shoppen med min kode. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Det er, I trykker hernede i højre hjørne, supporter creator. Og så skriver I kønne. Og så, ja, det koster ikke noget. Jeg gør bare, at når I køber et skin, så går lidt af indtægterne til mig. Så, yes. Men nyd videoen. Skal vi nyde en skov? Hvorfor vi vores? Jeg har våben! Og jeg har masser af våben og masser af healing. Eller hvorfor vi vores snemænd? De ligger herinde, de ligger herinde. Skal vi skal ind i huset? Ja, jeg skal ud og være ham med våben så. Jeg har ham med våben. Jeg har tre våben. Jeg kan ikke smadre noget. Oh, sorry. Ja. Hvem er inde i mit hus? Jeg kom til at lande uden for mappet. Wow. Jeg vil sikkert tage kiss. Jeg landede bare midt i skoven. Det virker ikke. Det er et kæmpe endgame igen. Yes. Ja. Jeg var bare så kæft, man skulle lande indenfor, det er ikke lige set. Så det er jo ret uheldigt. Hvem var på hold 2? Det var jeg. Og ja, Damis. Og Damis. Så skal vi have snemand og en double barrel. Og I tre skal have de der... Ja, shields og pistol, ja. Ja. Jeg fandt også en pump. Snowman must eliminate all survivor before time runs hour. Or they lose. Wow. Good English. Men skal vi... dræbe alle jer? Ja, I skal tæt på os på den base, men I skal snige sig hen mod os, uden at I bliver set. I har kun double barrel, så vi er med store, så vi kan selvfølgelig skyde på længere afstand, I kan. Spawnet ind i huset. Nu kan du bot. Kan du komme ud af det hus, så? Jeg har uendelig snemanden, tror jeg. Hvor skal vi lande? Hvorhen lander I hen? Ja. Jeg kan se dig, hvem det er. Det er ikke dig, det er Els. Hvor er I hen? Så tager sådan en, og en shotgun. Har vi er heroppe i jer. Kønne! Jeg spawner ind i huset, det kan jeg ikke gøre for. Går du ud af huset? Det er som jeg ved, hvor skal hen. Herud, i grøft til lyden! Okay, jeg kommer. Ammo? Hvad? Ammo? Nå ja. Her, boys. Hvorfor de ikke bare uendelig ammo? Thanks. Hej. Og så også lige en... Snemand også, eller hvad? Ja, der er en. Må vi få en tid til at nå at gemme os et eller sted, eller hvad? Ja, ellers vi må ikke løbe for dig. Inde i huset. Hvor er det snemand hen? Ja, det er ikke meningen, at det er os, der er snemænd, der skal ind og snakke jer. Jeg mangler armor og snemænd. Ind i huset. Jo. Du skal ind i huset. Ja, men jeg skal bare lige en anden vej ind. Hvad? Hvorfor har jeg ikke snemænd? Bagved. Ja. Der ligger der ikke snemænd derinde? Eller to damis der med? Ja, jeg tog dem alle sammen. Ja, så på gulvet herhen ved fire. Vi har 10 snemænd hver, eller hvad? Ja, vi skal have 10 snemænd. Ja, mister vi vores snemænd, hvis vi skifter over til et andet våben? Ja. Okay. Og hvis du sætter dig ned, croucher, så kan de ikke se dine ben. Ja, ja. Okay, jamen skal vi så lejene begynde? Ja, ja. Okay. Skal vi ikke... Vent. Der er en shotgun ude i en lade, vi skal ud og hente, ikke? Ja, jo. Det er der i den anden lade der. Okay. Har I allerede været ude og hente den? Nej. Hente den endnu, nemlig. Nå. Vinder vi så, hvis vi får den, eller er det bare sådan en ekstra ting til at hjælpe os? Jeg tror det er den, vi skal ud og hente. Nej, det er vel bare ekstra, er det ikke? Det er så, I bedre kan dræbe os. Kæft, du godt gent det mission. Jo, tak. Man finder det aldrig. Lige crouch. Hvad kan man ikke se? Sådan. Der står snemændene. Vi skal komme hen til huset, hvor I skal hide den i. Men... Så var der ikke jeg noget med kampen. Jeg føler sig som, at der er kæder oppe foran. Hvad er det der? Survivorsne kan gå ind og hente den der shotgun. Man vinder ikke på det, men det er bare nemmere at dræbe os med den. Ja, tak. Okay.
Okay, så okay. Vi har 16 minutter nu til at nakke jer. Prøv at komme og bring it, bitches! Oh, yes. Jeg kan allerede se en ham. Ja. Skal vi så bare dræbe dem, når der er vi sammen? Mhm. Okay. Der! Vent lige. De er ikke ude! De er ikke inde i huset! Oh. Men skulle ikke blive inde i huset? Nej, de må ikke ud. Bare start dem. Nej, Jens, stop! Åh ja, der! Hvor. Okay, vi skal nok gå og samle det, når vi rent dem der. Åh, Marcus, jeg kan lide det. Jeps. Åh, oh, han går væk! Oh. Han er lige der! Nå, det er der masker nu, det. Nej! Åh, jeg ser den stemme nu, han øster os. Åh, no. Åh, han er nok! Absolutely not, mate! Åh, der er nogen, der kommer til på ham med smokes. For da du så han gør det. Åh, der er en... Nej, nu er jeg. Åh, der er lige der ved huset. Ja. Der er en der hygger sig. Ja, ja, ja. Ej! Kom, hvad så, Damis? Åh, ikke lade ham komme tæt på. Hvad er det, skjold? Det er nok. Bang. Bang. Get henrettet, altså. Hvor er du henne i køen? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Oh. Els, bag dig. Ja, bag mig. Ja. Nej. Det er kønnet, det der. Hvad fanden du gør mig? Men. Åh, han snipper der indenfor. What? Nå, jeg hører ham. Han går op. Han har faktisk på, at han er dogfærd. Hvad for? Wait. Nå, kønnet har det der skin på, selvfølgelig. Yes. Jeg ser dig. Nej. Absolutely dræbt, mate. Hvad? Så vandt vi? Jeg tror, jeg. Fæste, mand. Men... Du døde, mate. Hvorfor? Er det noget dårligt taber? Jamen, hvorfor spawner vi igen? Er det ikke mening, eller hvad? Nej, tror jeg ikke. Jo, det virker ikke som mening. Nej, jeg tror heller ikke. Kan man ikke lave et eller andet, når man dør, så man ved, at en person er død? Fordi skal bare man være respawner. Død? Går man med en pickaxe i hånden, eller andet? Nå, på den måde. Okay, når man har pickaxe i hånden, så er man ude. Ja. Okay. Jeg er klar. Så vi skal bare blive inde i huset? Ej, det må godt nej, vi må også blive. Okay. Men altså, vi er nemme, at vi kunne være over det hele. Okay, vi starter på 18. Ja, det vil sige nu, hvis... Ja, nu. Her, kønne. Åh, det har du alligevel skudt til det der, hva'? Åh, oh, kønne, okay. Ja, jeg synes, jeg hører en snemand tæt på. Oh. Sneaky peaky like. Jeg ser en snemand der. Der er en snemand der. Åh, nej, for det. Smoke, Thunder. Nej! I kan nå at save for. Ja, jeg kan nok. Der kommer en snemand ned i smoken. Han har en hvid. Han er hvid. 2 gange, 3 gange, 4 gange. Du. Okay, det er smart. Jeg kan ikke se skid. Jeg ser ham nok. Oh, no! Jeg tager med controller og aim assist igen. No! Nej! Jeg har en gang. Det er svært som... Alle døde nu, eller hvad? No. Det er ham der, der står midt i det, ikke? Nå, han dør. Nej, vent, det er fandme. Han snitter sig rundt om. Jeg er ved at løbe tør for at skyde. Ja. Jeg har pickaxe fremme, mate. Hvor er han henne? Du kan gå og få shotgunen, Bimse, måske. Nå, der! Derovre, bag det træ der. Ja, han kaster sig. Prøv at gribe dem, bitches. Åh. Nej, nej. Det er slæbt. Hvad er vores strat? Okay, Bimse er en kæmpe kant. Han gemmer sig lige uden foran døren med en dobbeltbad. Fordi han har ingen. Nej. Og så råber han, åh nej, og så er han død. Ja. Okay, jeg er klar. Okay, hvor så kan vi komme op mod den egentlig? Nej, kan vi ikke vende. Nej. Nej, kan ikke komme op. Okay, det er 200 IQ, det der. Jeg tror godt, jeg ved, hvor der er en der. Åh, den her er sådan der. Åh, kønne. Ja. Hop. Ej. Jeg er stakket oven på hinanden. Okay, de skal dække laden. Vent i den her... Ja, jeg sidder en her. Ind i laden. Og de går sikkert ind og tager forstærkninger. Ja. Ja. Nej! Double damage. Der er en til den. Ja, der er stadigvæk en inde i laden. Der er en, der går i smoken. Pas på, at I går for tæt på den, når den går væk. Yep. Men han har... Gælder om ikke at have ryggen til nogen snemand her overhovedet, eller?
Åh! Oh. Åh, vent, what? Kønne, hvor gemmer du dig henne, hva'? Det er et rigtig godt spørgsmål. Du vil ikke prøve at redde din teamkammerat her? Jeg tror ikke, jeg kan fange ud af, når I står derovre alle tre. Jeg tror, han ikke bare sidder oppe ja. Eller sådan noget, han bare hopper i hovedet. Han sidder sikkert lige oppe i kisten. Eller så sidder han bagved det der hø der. Ja, det kunne han også gøre. Kan jeg vende ikke have tomat? Ja, ja, han gør, ja, han gør. Jeg kan godt femse. No! Okay, vi skal i stedet have en nedkig med kønne her. Ja. Ej, men jeg sniger lige, vi skal give mutafuga. Med mindre, jeg bliver... Må man godt rest hinanden? Ja, ja, selvfølgelig må man rest hinanden. Hva? Jeg får det kønne. Åh, hjælp, Bels! Run. Lige at hente Bels, det man er. Nej, jeg kan godt femse. Nej! Kønne. Jamen. Kønne er nok. Der er en, der lå nord. Det tror jeg ikke, det er. Men er vi, er vi klar? Er vi allerede ude, eller hvad? Nej, nej. Altså, jeg er klar. Vi kan da bare høre det, fordi det larmer. Det tror jeg ikke. Det var en fejl. Jamen, I må crouche rundt. Kan vi ikke slå hinanden? Nej. Elsker du teste dig? Jeg skulle også jeg har testet det. Nå. Det er Els. For en dog. Nej, det er Els. Det er det ikke. Mm. Jeg kigger lige, om der er noget, der løber mens. Det er også det. Men skal I bare survive, og det er også, som skal dræbe jer? Det er faktisk det. Det er ligesom det, der går ud på, ja. Det er da egentlig sjovt. Oh, de små kommer. Der er en om bag ved... Hvad er det, det hedder? Det er der skur der. Nu kan jeg ikke sætte det ikke, når jeg lukker døren. Hej, okay. Så sidder jeg camper nogen inde på pumpen. Ja. Hej. Og vent, der var en lige der. Saki. Wait, what? Der glider man ned af. Jeg er helt vand. Nej, oh, så tog man der camper herinde. Okay. Wow. Lad mig begynde til pumpen. I har tiden. De sidder to mand der camper. De er begge gulvet. Har vi nogle smoke, så vi kan komme tættere på, for nok? Ja. Åh. Oh. Okay. Skal lave en move? Ells er low. Åh. Oh. Åh. Oh. Kom så, Gunne. No damage. Damage, det er en teammate. En teammate, okay. Det vidste jeg godt. Der er en her ved mig. Det er særlig. Åh, Kønne er ramt. Kønne er ramt hårdt. Ej, jeg faldt ud. Fuck. Kønne er bare low. Wait, han er virkelig low. Hvem siger det? Kønne. Det er der ingen, der siger. Fuck. Nej. Nej, så det kom som fun dog. What? What? Og så er det Saki. What? Hvor du low, man? De begge to så low. Oh my god. Wow, jeg har masser af snemænd og smokes til at komme der. Det er helt sikkert. Hold, man. Han er over med mig. Det er fun nok. Han er med mig. Han er med mig. Han er lige hoppet ind, er han ikke? Jo, han er nede under mig. Hvem er det, der ligger nede? Yes. Han er på mig. Så. Ramt ja! Ham en gang. Han er halv HP, halv HP. Fuck. Oh, nej! Lolo. Jeg havde 12 HP tilbage. Op. Kom lige. Prøv lige at hoppe. Her. Hvor er her? Hvor er der? Her, kig. Hvad? Ja. Kom. Ah. Jo. Åh. Man kan spille? Okay, jeg ved ikke. Her. Prøv at sparke til min bold. Mål! Ej. Den sidder fast. Fuck, den leg er udlagt. Ja. Ja, jeg kan ikke få min store hoved af vej. Kast den ny. Jamen, jeg er klar. Ja, sådan der. Jamen, jeg ved ikke, om det her det er for hacks. Det finder vi ud af. Hvem så sidder lige uden foran vores dør og er klar til at hoppe ned hovedet? Okay, jeg finder den sted. Get lukket døren på Wales. Det sidder bare her, så. Wait. Åh, det var da selvmål. Åh, ja, du var. Det er sådan, når dem bliver farve offensiv i airhockey. Men, hvor er den hen? Hvor er den? Det kan jeg ikke få. Jo, du har den. Åh, smokes ind i laden. Der er en smoke på... Der er en stable nu. Åh, oh, lige her. Hvor skader den? Forgiver den ikke, Dirk? Hvor skader den ingenting, min pistol? Jeg vil lidt chokke. Jeg var lige ved siden af, når den skader 2x20. På mig! Hjælp mig! Nej! Ja! God damage! Hvorhen? Jeg var på mig!
den smukker. Nej. Damnation! Vi ved, han er inde i smukken, Niels. Ja. Nej. Jeg er ikke. Nej. Vi aner ikke, hvor han er. Nej! Det har fundet om. Nice. Lukkede du kønne? Ja, jeg dræbte han. Han holder op igen, der er en, der reloadede. Ja, kønne løber lige derinde. Kom så ind. Hvor skader jeg sådan en double shot af ingenting? Det er lige forkert, du skyder på det ellers, men det er sgu ellers lige heroisk, det du har gang i. Kom så. Ja, de er herinde. De tre mand har en 100p. Op på taget. No. Nice. Han er i døren. Oh, der er en close. Jens er på mig. One and up. Nice. Der er en op på det andet tag, man. Kom så, fuldok. Han sidder og racer han. Hey, det nej, gør han ikke. Han er ovenpå, tror jeg. Det tror jeg ikke, han er. Jeg tror, han er derovre. Så han kommer nu, jeg hørte ham nu. Hvad? Hvordan kan du se mig? What? Jeg kan ikke se en skid på grund af smoken. Okay. Hvad så, bloody cunt? Må vi begynde? Nej, det må vi jo ikke. Brødre, I kan begynde lige nu, kan I? Men det er jo svære hop, det her. Så kom. Du må ikke skyde, du må ikke skyde. Nej! Oh. Ej, hvad er det her? What? Jeg tror, hvor det er. Nå, mit fly var usynligt. Ja. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg blev om! Jeg blev om! Nej, hvad? Jo, så godt like placed. Wait, det er fyldt, det er jo bare hammer dårligt, jeg kan ikke ramme noget sådan lidt. Ja. Oh shit. Nej! Ja. Oh, på målstregen, absolut intaktet. Nej, kønne har den. Kønne er inde. Ja. Få nogle våben. Tag det tøv. Er der tøv? Hvad skal man? Der er tøv deroppe i toppen. Skal du bare nærke sig egentlig nu? Fanden, hvor du rent faktisk nærker mig. Fint af. Men han tog, jeg kan jo skade dig. Det er en kære endda i hvert fald. Han kan bare ikke ramme. Jo, den skader fyd. Nej, det... Satans. Så gør det mod mig. Wait, du er meget skuld. Det er ikke pickaxes, det kommer ikke til at ske. Du har fået damage. Så er det Saki. Kæft, det er tilfældigt. Jeg spiller lidt team. Skal du ende det, og så skifter jeg hold, så kan det være, at det fikser det. Ej. Kraftet med tilfældigt. Det er simpelthen så random. Hvem om det bliver den næste? kæft for random, mate. Okay, men jeg kommer og henter en af jer, så må I få flyet. Okay, hop lige på, når jeg kommer tæt på, så får du lige lov til at styre det. Og der er godt hoppet på. Så hopper jeg lige af her. Så skal du fandme flyve. Så skal du lige skifte, Jeg skal lige... Det er ikke sådan, man gør, Els. Jeg sad værst. Nå, okay, man glemte det. I vandt. I skal win, men det, er også, det kan man heller ikke lade sig gøre, for vi kan jo ikke... Altså, vi kan jo kun slå på dig, vi kan slå på hinanden. Ja. Ja, det er kæmpe random igen. Ja. Jeg vil ikke, jeg vil prøve det igen. Ja, det er det. Har du spillet Lotto for nylig, Saki? Hvor du kunne blive valgt et par gange. Det er lige meget, Pum. Nej, Jens, for... Godt. Saki. Jeg har ikke glemt det. Ja, så er det Bimses tur. Sådan der. Okay, jeg flyver lige op, så det kan glide tilbage. Okay. Nej. Jeg er lige på kanten. Vel, ramte han dig, når du sidder i koppet? Ja, jeg var lige på kanten af det. Så er jeg den på holdet. Ja. Nej, fuck! Jeg var crouched! Oh my god! Jeg sidder fast hernede. Jeg har præcis der skidt mig før. Demis løb! What? Køn er død! Køn er absolut død! Men hvordan fanden skete det der? Jamen, det var sikkert, at jeg skete mig. Jamen, skal også være en ret god pilot, Køn. Jeg var bare på at booste op i luften. Der skete ikke noget, der ramte mig som sådan. What? Wow. Oh, du dead. Absolutely dead. Hold kæft. Jeg skal ikke det her mere. Vi fejler det sidste hop. Jo. Damn. Det er vi skyndt af dørene. Der er våben. Er det? Jo, det er der faktisk. Er der? Ja, det er der. Han fejler bare det sidste hop. Ja.
Nej! Nej, what in bot? Vi gør det også. Jeg blev også gørt det. Fuck. Hvad så kønne? Fuck en bot. Jeg kunne bare pickaxe og kønne, han var mindre liv end mig faktisk. Det er meget pilt på. Arh, det er godt kønne. Yeet. Oh no, sidste op. Kom så. Altså, jeg hjælper dig. Nej, jeg puster Davis med over. Fuck. Okay, noter til mig selv. Flyet er en del længere ned, end det ser ud til. Oh. Nej, jeg fejler den. Nej, Davis. Kom så, Saki. Skal du fælge sin dom, eller hvad? Ja, det var jeg lort. Jamen, så det fatter du slet ikke. Kender du? Hvad så? Jeg lader dig fælge det sidste hop. Hvad lander på det, altså? Dagen, hvor jeg fælger det sidste hop, altså. Det er i dag. Det sker lige nu. Nej, den er god. Ja. Blokt. Absolutely blokt. Nej! Nej, så har du kønt ud over. Ja. Jeg får lige snittet af vingen. Jeg er nu. Det er ikke sjovt, jo. Hvordan vi er en mur, altså. Det rammer lige ansigtet, der sker ingenting. Nej, jeg fik også vinket lige i hovedet. Hamish? Ja? Hej. Get crouch. Hvordan? Det er ikke når vi emoter, så er vi too strong. Hamish, så det sidste op. Han fælder den ikke, han fælder den ikke. Ja. Hvis det er sådan en lille hackerangreb, du bruger det, ikke? Oh, nej, Ah, det var tæt på. Kom igen. Det måder. Jeg vidste det ikke, om jeg du skal sidde bagpå. Hej. Hvor kan jeg ikke ramme min? Hop ned. Det var sådan her. Nej, det er smart! Åh, men er det smart? Ja, det var smart. Guten Tag. Dang it. Nej! Amis er en lille sneaky flyver, han flyver ikke ind til. Hvor er de der døde her? Nej! Oh shit. Nej, den kan vi ikke tage den der. Hvordan kommer jeg op igen? Nå! Kom, så gik op til flottingen, så vi kan køre derovre. Jeg er slet ikke på en mission. Men hvor er jeg? Nej, de er på vej op. Ja, det er godt. Okay, ellers så skal det rammes. Det kan jeg ikke, jo. Hallo. Det kunne jeg. Det er en RPG. Giv mig en sniper. What a Amish. Wait. Hvad var du henne, kønne? Ja, jeg prøver at stoppe stedet at komme op, så... Au! Det leader, leader. Nå, jeg døde. Hvad fanden er det, jeg ikke op derfor?